Julen nærmer sig, og julestemningen breder sig. Lad os prøve at se, hvad der sker i af de små hjem. En morgen i december troede jeg var ved at blive skør. Træen den var fyldt med nisser. Der var kommet en af brevsprækken i min dør. Jeg tænkte, den er helt gal. Det er men så kommer Nu er Lars vist i drømmeland. Nu begynder vi at Ingenting, det var vinden. Ud igen. Jeg slipper snemand. Hvis nu jeg vil du så har en kamp på det så ræk mig på den din. Hjælp mig hjælp. Ja, næste år må vi altså hellere vælge et andet hjem. Glædelig jul og godt nytår til jer alle.